Giv en varm hånd til Britt Ejlskov. Fik flyttet brækker rundt, men hvad fik I egentlig opnået? Tanker kører i ring, hjulene sat i sving. Altid så meget, vi lige skal nå. Hvor blev den drøm dog af? Forsvandt i tidens slag. Hvor tid er nu, og før vi vifter med det hvide flag. Prøv at ændre perspektiv. Det er dit valg, det er dit liv. Husk at livet det er meget mere end tidsfordriv. Gør det du godt kan lide. Mærk din energi. Du vågner op og føler dig fri. Nyd al den tid du har. Tro på at du er klar til at få et liv du ikke ønsker ferie fra. Det er dit valg, det er dit liv. Før din lykke stikker.